Ja, velkommen til dig, Morten Weiss. Nu kunne man jo så læse i avisen, at du har stillet forslag om, at vi skulle nærmest slå os sammen med Fredericia Kommune. Hvad er det for noget? Vi skal ikke nærmest slå os sammen, Bent Ove. Vi skal efter min politiske overbevisning slå os sammen med dem, fordi vi har ikke råd til andet. Vi er i en situation, hvor Fredericia med 48.000 indbyggere og Middelfart med 38.000 indbyggere hver især er for små til at matche både Kolding med de 88 og Vejle med 110.000 indbyggere. Så skal vi virkelig tiltrække tilflyttere, så kræver det altså, at vi har en top-tunet kommune med styr på udgifterne, således vi kan gøre os yderligere lækre og attraktive i forhold til bosætning. Og der kan spares mange, mange penge. Der kan spares en borgmester, der kan spares en kommunaldirektør, der kan spares en 4-5 direktør, der kan spares en viceborgmester, der kan spares byråder, der kan spares udvalgsformænd, og også på afdelingschefniveau, det så vi, da vi blev lagt sammen med Åby og Ejby, er der muligheder for at bruge pengene, borgernes penge, mere fornuftigt. Og også på det administrative niveau, lurer mig, vil det være muligt at gennemføre besparelser, således at vi på den måde kan tilføre børn, unge og ældre yderligere ressourcer, og på den måde igen tiltrække folk udefra, så starter vi en positiv cirkel. Den positive cirkel, den har vi jo alene her i Middelfart, og det efter bedste overbevisning, så er det det skønneste sted her i Danmark. Altså på en eller anden måde kan man sige, at Fredericia er faktisk mere heldig end Middelfart, fordi de har en bedre udsigt. Så i bund og grund er jeg enig med dig. Nej, det er til Middelfart. Ja, til Middelfart, ja. Nej, altså både Fredericia og Middelfart ligger utrolig godt, og vi ligger i et smørhul. Og det man kan se, det er, at for øjeblikket, der er væksten centreret i København, og i Aarhus og i Trekantsområdet. Og derfor skal vi selvfølgelig være med i en Lillebælt kommune. Jeg har selv købt domænerettigheden til navnet, og vil ganske gratis forære det til en ny kommune, hvis den kommer til at hedde Lillebælt kommune. Det kræver, at vi er attraktive. Det kræver, at vi er sparsomlige med borgernes penge. Og derfor er det kun en naturlig ting at kigge over bæltet. Man har styr på tingene hen ad vejen i Fredericia. Vi har styr på tingene. Vi har brugt 5-6 år på at få vores egen kommunal reform på plads. Så nu synes jeg, at næste valgperiode, der starter her til 1. august, kunne meget passende blive kronet med, at vi så lægger os sammen med Fredericia. Det skal forberedes. Det er ikke noget, man gør midt i en valgperiode. Nej, men 4 år er rigeligt til at få det på plads. Du mener 4 år, altså ja, fra næste år. Valgperiode? Ja, fra 4 år frem fra 1. januar 2014. Og så skulle vi gerne 4 år efter være i stand til at have en trimmet og yderligere attraktiv Lillebælt Kommune. Jamen, du har da ret i en ting. Det er, at vi ligger lige i et smørhul. Og kunne tiltrække, jo, han har sagt, en rigtig masse mennesker. Men det vi først og fremmest også skal kigge efter, det er uddannede mennesker, som kan bosætte sig i Middelfart Kommune. Ja. Altså mennesker med en høj uddannelse. Ja. Det er vidensarbejdspladser for øjeblikket. Og der ligger vi jo igen pænt og ordentligt i forhold til både universitetsbyerne i Aarhus og i Odense. Problemet er bare, at Middelfart de sidste år er gået tilbage i indbyggertal. Og det er alvorligt. Fordi det, der sker, det er, at der bliver færre og færre til at betale skat. Og der bliver flere og flere, med al respekt, nydende i vores kommune. Man har en stik modsat udvikling i Vejle, hvor jeg selv arbejder til daglig. Der bliver man 800-1000 borgere flere hvert år. Og det betyder, at man også får en hel masse erhvervsaktive skatteydere til kommunen, som kan være med til at betale for en ordentlig skole, et ordentligt tilbud til de ældre, og hvad der ellers skal til for at have en god kommune. Ja, det lyder helt forkert, det du siger. Fordi netop det, vi er enige om, det er en rigtig, rigtig, rigtig skøn plet her i Danmark. Det er nemlig Middelfart. Nu også, som du selv er inde på, Fredericia. Hvorfor kan man ikke markedsføre folk til at fortælle dem, at bo her, hvor der er vand hele vejen rundt, der er skov, der er naturpark, der er alt, alt hvad hjertet kan begære? En skøn natur er desværre ikke nok. Det ser vi nede et andet smukt sted, det er nede i Svendborg, hvor man har det sydfynske øhav, hvor man har en næsten lige så smuk natur, som man har her ved Lillebælt, hvor man hele tiden stagnerer. Altså det, der tiltrækker endnu mere tilflyttere, det er, at der er et kulturtilbud, der er et godt ældre tilbud, der er gode skoler, og det koster penge. Og derfor de kommuner, der evner at spare på administration og ledelse til fordel for de borgerrettede funktioner, altså alt inden for skole og alt inden for ældreområdet, de bliver attraktive.
Og hvis man så ovenkøbet ligger, som vi gør, og ovenkøbet med en så smuk beliggenhed, så begynder det for alvor at være godt. Men man kan jo nemt forestille sig, at folk tager på arbejde, hvad enten det er i Aarhus eller Odense, og så bosætter sig sådan et sted som i Milfang. Ja, det ser vi også. Jeg så en pendlerstatistik, der viser, at der er flere hundrede, der også arbejder i Esbjerg. Det kan man jo sagtens. Altså med den nye motorvej over Kolding til Esbjerg, så er der under en times kørsel til den meget store dynamiske by, der ligger derovre. Men det burde den jo også være, og man kan jo også se, sådan langsomt har gjort det nu i de sidste par måneder, hvad der tilflyttet af virksomheder til Milfang Kommune. Og det er jo dejligt at se. Det er jo ikke rart for Assens, at den her høreapparatfabrik flyttede fra Assens herop, og det gjorde de jo præcis på grund af vores geografi. Og hvis man så ovenkøbet kan supplere med, at man så også har yderligere fokus på at tilføre ældreområdet og skoleområdet, børne- og ungeområdet, idrætsområdet, flere ressourcer, så står vi afsindig stærkt. Det kræver bare penge, og det kræver, at vi siger farvel til en borgmester, det kræver, at vi siger farvel til en kommunaldirektør og et stort antal yderligere direktører og chefer, og det kræver, at man siger farvel til mellemledere, og det kræver, at man siger farvel i en god og ordentlig proces selvfølgelig, til også administrativt ansatte. Det vil sige, at du flytter penge fra bruget, fra administration og ledelse, over over til de borgerrettede aktiviteter. Men hvordan, for at sige det, hvordan markedsfører du netop de der ting, som du gerne vil have, at folk skal lægge mærke til? Hvordan markedsfører I dem? Ja, altså man kan jo se i aviserne, der er der masser af sammenligninger imellem serviceniveauer. Der er 98 kommuner for øjeblikket. Jeg vil tro, om 20 år er det nok nede på måske et halve. Og der rangordner man simpelthen kommunerne efter, hvad koster en vuggestueplads, hvad koster en børnehaveplads, hvor meget tilfører man skolen i form af ekstra timer ud over minimumsantallet. Alle de ting er opgjort, og jeg tror, der er masser af borgere, som også kigger på de kommunale serviceydelser, og altså ikke kun på den smukke natur og geografien, når de skal til at bosætte sig. Det er faktisk lige så godt, at folk bosætter sig i Middelfart, som hvis der flytter firmaer hertil. Det sidste vil jeg jo gerne have, men bare det, at vi får nogen med til at betale gildet, når vi skal sørge for, at børn og unge ældre har det godt, det er det væsentlige. Jo, men det, som folk så også lægger mærke til, det er jo klart, det er jo det, man har skabt ude på Hindskavlhallen. Ja. Ikke? Nu for eksempel også Grimmerhus med hele deres store... Godt arbejde. Ikke? Ja. Det er jo nogle ting, som vil være utrolig attraktive for fremtiden. Vi har jo også aktiviteter, som for eksempel Stribfestivalen og Jazzfestivalen og Rock Under Broen. Sådan nogle kulturelle aktiviteter, kulturelle som trækker. Ja, og det skal de endelig blive ved med. Over i Fredericia har de Danmarks eneste musicalakademi. Ja, og de har nogle meget interessante muligheder i retning af at markedsføre voldene, som alt for få mennesker egentlig vandrer rundt på. En gang imellem gør jeg det selv. Så i fællesskab, hvis vi puljer det, vi har af attraktioner, så står vi utrolig stærkt i en Lillebælt Kommune. Og du mener, at det er snart tiden, at vi skal begynde at arbejde for at slå os sammen? Ja, og jeg glæder mig derover, at sidst jeg sagde det for nogle år siden, og vi havde en folkeafstemning i Gammel Middelfart, der var jeg den eneste sammen med mit parti, der arbejdede for det her. Vi fik dog 35-36% af borgerne til at synes, det var en god idé. Det, der er sket nu, det er, at Sine Dahlstrøm, byens erfarne og dygtige borgmester, nu siger, på sigt ligger det på den flade at lægge os sammen med Fredericia. Sten er sådan lidt mere trøv i, hvornår det skal ske, i det han foreslår, at det skal ske næste gang, vi skal have en strukturreform. Jeg er bare bange for, at hvis vi gør det, så er vi i en situation, hvor der kan gå 10, 15, 20 år. Derfor mener jeg, at hvis vi bruger de næste 4,5 år til at forberede det, så er det en god idé at gøre det også uden en strukturreform. Det er nemlig sådan rent juridisk, kan man sagtens, hvis to kommuner er enige om det, få Indrigsministeriet til at sige ja til sådan en sammenlægning, uden at det er sat ind i en stor reformsammenhæng. Nu skal man jo også lige lægge mærke til, at nu har man begyndt at røre lidt, sådan der er kommet lidt mere gang i økonomien også. Ja. Sådan at der er måske den mulighed for, at de virksomheder, der ville udvide, de gør det. Ja, og der kunne det jo være flot, hvis vi så samtidig også på den måde fik lettere adgang til Fredericia Havn, som jo gav et tordnende overskud sidste år, og som også er en stor arbejdsplads, og som kan blive endnu større. Ja, det kan den. Det kan den. Det kan den. Ja. Men de arbejder jo så også sammen med Milfang. Det gør de. Shipping. Det gør de, og det er heldigt, og det skal de heldigvis blive ved med. Jeg tror bare, at vi kan gøre det endnu mere dynamisk og effektivt, hvis vi er en stor kommune. Altså det, jeg er bange for, det er, at der sådan går stolepolitik i det.
således at byrådsmedlemmer siger nej til en sammenlægning, fordi så bliver der færre sæder at kæmpe om i byrådet. Altså det skal ikke være egeninteressen, der spiller ind. Det skal være borgernes interesser, der bliver varetaget. Vores allesammens? Vores allesammens, ja. Og man kan altså ikke leve af, at der sådan går gadekær romantik i tingene. Altså småt er ikke altid godt. Småt kan også blive for småt. Ja, men det har du ret i, men man kommer heller ikke udenom det, vi var lige inde for. At det er jo rart at have en kommune, hvor det er sådan hyggelig samvær, der er kernen i det hele. Ikke? Og det kan jo man jo fortsætte med. Fordi det, vi kan konstatere, det er, at det at have et rådhus med IT og internet og hjemmesider, det betyder jo faktisk, at der er færre og færre, der bruger, skal vi sige, rådhuset i besøgstiden. Derfor kan man jo sagtens hygge sig i Boring eller i Strib eller i Gældsted eller i Fjeldsted-Harendrup. Der vil man ikke blive påvirket af, at man får en lillebæltkommune. Det skal man ikke være bange for. Man kan glæde sig over, at man får en bedre økonomi, således at både øst og vest for Lillebælt vil der være flere penge til det sjove. Det må man have håb. Det må man håbe, ja. Men tak fordi du vil være med. Vi kan jo vende tilbage og se, hvad der sker. Meget gerne, Pernod. Selv tak.